Hey Frank! Ja, det er du. Hvad så? Hvad fanden, er du blevet kørt ned eller hvad? Nej, det er ikke. Hvad er klokken? Jamen, den er 11. Havde vi ikke en aftale klokken 10? Jo, sorry. Kom lige for sent. Har du været i byen? Ja, jeg har 5 minutter fra. Og jeg har heller ikke været hjemme endnu. Sådan. Er du ikke næsten 50? Jo. Ja. Men prøv at høre, jeg bliver nødt til at sige til dig, direkte fra, at hvis du skal sidde og spille fornærmet, så tror jeg hellere, at jeg vil gå hjem og sove nogle timer. Jeg kom faktisk... Det var det, du sad og ventede på, var det ikke? Nej, det var ikke sådan, at jeg sad og ventede på. Jeg sad faktisk og kom op for at se fanden og holde mine aftaler. Du kommer ind og ånder mig i hovedet med, altså 100% alkohol. Ja, okay, sorry. Og håber på, at jeg reagerer, at du er flot at gå hjem. Ja, jeg kan jo altså bare være gået hjem, Frank. Og det gør jeg så nu. Godnat.